Hej med dig, og velkommen til Mettes Morgenminut. Det er mandag, og i dag skal vi tale om grænseoverskridende opførsel. Det er Susanne fra Middelfart, som har spurgt, om jeg ikke kan tale lidt om det. Og det vil jeg rigtig gerne, fordi når du bliver grænseoverskredet, når du oplever, at andre overskrider dine grænser, er det så dig, der bliver for usikker på dig selv? Er det dig, der ikke er i ro med, hvem du er? Eller er det dig, der har lagt grænser ud, som måske er lidt voldsomme i forhold til, hvor hurtigt folk kan komme til at træde over dem? Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at hvis du tit oplever, at du bliver grænseoverskredet, så er der faktisk et andet sted, du kan stille dig. Og det er der, hvor du bliver i ro med den, du er. Så hvis nogen siger noget grænseoverskridende til dig, så kan du jo sige, ja, det ved jeg godt, eller nå ja, så kan man også se på det. Hvis du stiller dig der, så kan man jo ikke røre dig, så kan man ikke få din energi negativt, og du kommer ikke til at sælge ud, og du kommer ikke til at føle, at de grænseoverskrider dig. Det er det hele handler om. Så det handler om, hvor du stiller dig mentalt, og hvad du tillader andre gør, så føler du, at du bliver grænseoverskredet, eller føler du bare, at her var et menneske, som sagde noget om mig, og jeg kunne ligesom værfe det tilbage ved at sige, nå ja, det kan da godt være, du har ret i det. Hvis du vil vide mere om det, så gå ned og læs Booster, det hedder, når andre trykker på dine knapper. Og ellers så synes jeg, du skal gå ud og tage en helt, helt vidunderlig mandag. I går var det den 50. 20. sommerdag, og må ikke vi får en mere slagsen, når solen er lige brudt igennem her. Det er jeg sikker på. Jeg vil i hvert fald gå ud og tage en rigtig dejlig mandag, og jeg vil vanvittigt gerne have dig med. Lad os gå op sammen. Kom.